Vi har om emnet tryk og opdrift. For helt at forstå det, skal vi først kort ind på kræfter. Og kræfter har vi fra Newtons filosofi, som sad og spekulerede over, hvorfor æblet faldt ned fra træet, og det har noget med tyngdekraften at gøre. I dag måler vi tyngdekraften i Newton, som svarer til 9,82. Nu vil jeg så snakke om tryk. Tegningen skulle forestille, at vi har to mænd. Den ene vejer 85 kilo og har ski på, mens den anden vejer 75 kilo og har ganske normale støvler på. De skal begge to stå på ski, eller i hvert fald prøve på det. Ham, som har ganske normale støvler på, vil ikke være i stand til at stå på ski, fordi han har hele sin vægt på en ganske lille areal, og det er så kun hans støvler. Mens ham her, som vejer 10 kilo mere, vil kunne være i stand til at komme fremad, fordi han har hele sit vægt fordelt på et meget større areal. Og det regner vi så ud ved P er lige med F divideret med A, og P det er så trykket, og F det er kraften, A det er arealet. Opdrift. Archimedes har en lov. Loven lyder således, at opdriften på en genstand, der er nedsænket i væske, er lige så stor som tyngdekraften på massen af den fortrængte væske. Hvad vil det betyde? Jeg vil lige prøve at lave en tegning. Her er så min tegning. Tegningen skulle forestille to klodser. De er begge to lige store med en rumfang på 1 kubikmeter. Vi har en jernklods og en isklods. Jernklodsen vil synke til bunds, fordi tyngdekraften er større. Fordi den har en større tyngdekraft. Men det vil isklodsen ikke, fordi isklodsen vil så fylde på vand, fordi opdriften er mindre.